Satnam. Velkommen til denne her spontane livestream. Og jeg er glad for, hvem end der lige når at se med her, ellers så lader jeg den i hvert fald ligge på siden, så man kan se den senere. Fordi jeg er godt klar over, at det var rimelig spontant, så jeg kan selvfølgelig ikke forvente, at det lige frem er en hel masse, der ser med lige nu. Men i hvert fald, Satnam til de af jer, der ser med eller ser det senere. Jeg har gået med en masse rumsteringer indeni her på det sidste, i forhold til alt det, som vi åbnede op for i vores uge sammen her sidste uge, hvor vi lavede Sat Kriya, og også lidt før det faktisk, Satnam Mariana, Satnam Isolda, eller Esther hedder det jo. Så der er sket rigtig meget inde i mig, og jeg ved, at Sat Kriya har været en stor katalysator til det, blandt andet. Så jeg har kunnet mærke ind i noget, som jeg fik lyst til at sætte lidt ord på, fordi det kan være, at der er nogen af jer, der har mærket det samme. Og lige siden vi gik ind i det her nye år, faktisk, vi trådte ind i det, så Satnam Teresa, dejligt du ser med, så har jeg følt et sådan energiskifte, og det er også derfor, jeg har kaldt den her livestream energiskiftet. Og, og det mærkedes først sådan lidt tung energi, så de første 2-3 måneder i det her år, synes jeg, har været sådan lidt mere tungere, end hvad jeg sådan lige havde forventet, fordi jeg havde forventet, at der ville ske noget nyt. Nu går vi ind i et nyt år, og jubi, hvad kommer der til at ske? Jeg har haft en masse drømme, selvfølgelig, som vi alle sammen har. Men jeg kunne mærke, at der skete sådan en afvikling af noget gammel energi i starten af det her år. Det ved jeg ikke, om I også har kunne mærke. Fordi rent kollektivt har vi jo alle sammen gået igennem et kæmpestort skifte i løbet af de sidste 2 år, som på mange måder har været udfordrende og hårde for rigtig mange, og meget, meget forandringsfulde, meget, meget transformative. Og alt det, som der er sket i løbet af de sidste 2 år, som nu gør, at energien begynder at bevæge sig på en ny måde efter det, vi har skulle igennem, har været, at mange af os har stået og kigget lidt på i de her udfordrende år, vi har været igennem, at skulle skralde det overflødige væk. Og det er det, som de her hårde perioder i vores liv faktisk kan hjælpe os med. Det er at fjerne nogle af alle de, hvad end det er, materielle ting, relationelle ting, energetiske ting, emotionelle ting, mentale, at der er noget, der falder fra, som ikke længere skal være der mere. Så jeg tror, at der har været, eller det føles i hvert fald for mit liv, at der har været sådan en afviklingsperiode. Og da jeg så trådte ind i det nye år, så har der været sådan en okay, jeg skal noget nyt, jeg skal et eller andet. Men jeg kan ikke helt mærke, hvad det nye er. Så måske du også har kunnet mærke den her med at afvikle noget, og så stå, okay, nu har jeg sorteret en masse af det, som har været overflødet i mit liv fra, altså det, som ikke længere har været en noget, der skulle servicere mig, eller noget, der jeg kunne bruge, eller noget, som har bremset mig. Det har vi rigtig mange fået skåret fra, og nu står jeg ligesom i det her vakuum, i det her mellemrum, i den her in-between-energi til, at jeg kan se, at der kommer noget nyt på min vej. Måske har du kunne mærke det. Det her med, at det næste step op kalder på dig. Og det step er noget, du aldrig har gjort før. Det step er noget, som er ude af din komfortzone, så derfor kan du ikke tænke dig til, hvad det næste skridt er. Derfor ved du ikke med din fornuft, hvad det næste skridt er, og den, at stå i den, kan godt være sådan lidt angstprovokerende på en eller anden måde, lidt udfordrende, fordi vi jo rigtig gerne vil vide, hvad det er, vi skal, når vi kan mærke, at vi skal noget. Så derfor
der er der det her energiskifte, som jeg virkelig kan mærke, rigtig mange af os skal steppe op i. Og det energiskifte går ud på, at du skal træde op i vibration, op i energi, op i bevidsthed. Og hvordan gør vi det? Det gør vi med kundalini-yoga. Det gør vi med yogaen for energi, yogaen for bevidsthed, yogaen for vibrationer, fordi kundalini betyder energi. Og når du siger det korrekt, kundalini, og presser tungen op i ganen, så får du også en hel vibration ud af det. Så det her med at steppe op i energi er noget, vi alle sammen skal, og vi skal gøre noget nyt, vi ikke har gjort før. Så vi skal også kaste os ud i det ukendte, og have tillid til, at svaret er derude til os. Giver det mening? Esther, du skriver, har virkelig været i afvikling og nyder at mærke mig selv, står i køkkenet og nikker til dig. Fantastisk. Fik lige et fint billede af dig stå der, har grøntsager eller hvad du nu laver. Så, det her energiskifte fra det gamle til det nye, det skal hjælpe dig med ligesom at lukke det gap, der er imellem. At, hvad skal vi sige, det som du var før, til det du gerne vil være, at du ligesom kommer over i den, så du smelter det her sammen. Sådan så, at den du er i dag, allerede er den du gerne vil være. Og det er det, der kræver et energiskifte. Og det er på helt ned på celleplan. Det er helt ned i energien, helt ned i materien, helt ned i molekyle, partikel af dig, der skal skiftes ud. Sådan så, at det her potentiale, det kan åbne sig endnu mere og åbne op for endnu mere i dit liv. Og det er jo også det, vi gør, når vi opdaterer vores frekvens, som vi har gjort for eksempel tidligere med Satkriya, hvis I har lavet det sammen med mig. Og derfor vil jeg gerne invitere til, at vi alle sammen træder ind i det her energiskifte. Så vi fra den, skal lige se, hvad dato jeg har skrevet ind, for det er vigtigt, det er fra den dato, fordi det er 40 dage op til sommersolhvervet, at vi praktiserer det her, jeg fortæller lige om lidt. Den 13. maj, at du praktiserer en af de mest grundlæggende praksiser, vi har i Kundalini Yoga, som er Long Ek Onkar. Og Long Ek Onkar, den er ligesom i samme bås som Satkriya, jeg har lært jer en hel masse om. Og hvis ikke du ved, hvad jeg taler om, så er det den her challenge, der ligger gratis til jer, som du bare kan scrolle ned på min side, der har jeg linket til den. Men Long Ek Onkar er en meditation, der bruger mantra, hvor at du virkelig får aktiveret den højeste energi. Du kan virkelig mærke, når du rummer og runger også og vibrerer de her lydfrekvenser, som arbejdes op igennem dine chakra, dine energicentre og derud i din aura, så begynder du at omprogrammere, omstrukturere hele din vibrationelle udstråling, altså din aura, altså det, som du sender ud. Fordi du sender altid noget ud. Du sender altid en form for energi ud via dine tanker og via det, du gør. Du er altid, har altid en eller anden form for udstråling. Og den skal matche til det, som du gerne vil tiltrække. Fordi hvis den ikke gør det, så tiltrækker du selvfølgelig bare det, som ikke er dit næste step, altså det her energiskifte, du gerne vil lave. Så Long Ek Onkar, hvis du begynder samme dag som mig, og samme dag som rigtig mange, jeg har anbefalet til, der er i mit felt, begynder den her rejse, så vil du kunne tappe ind i et energifelt, fordi gruppen danner et energifelt, og du vil kunne åbne op for, hvad der er dit næste skridt, hvor du ikke ved det kognitivt, men du ved det i energien. Så den her Long Ek Onkar aktiverer din kundalini, din bevidsthed, og øger den og løfter din energi op, løfter din bevidsthed op. Og det gør, at du begynder at sende et andet broadcast ud, at du sender en anden energi ud,
end hvad du tidligere har gjort. Du begynder at tænke nogle nye tanker. Du begynder at lukke noget nyt ind i dit felt, som du ikke har gjort før. Det er i hvert fald min erfaring med at lave denne her praksis i 40 dage. Og åbne det op, som den har åbnet op for mig. Fordi jeg får altid de vildeste idéer, som jeg aldrig har tænkt før. Og det er fordi, jeg åbner op for noget nyt inde i mig selv. Og de idéer, den kreativitet, det er den, vi skal have frem i det nye energiskifte. Fordi jeg vil gerne, at du slipper al den her gamle måde, den her gamle tidsaldermåde at tænke på, og virkelig en gang for alle træder ind i det, man kalder vandbærens tidsalder. Hvor at du er connected med det, som tiden bringer. Hvor at du føler, at du forstår meget bedre, hvordan hele verden fungerer, hvordan du fungerer, hvordan det hele hænger sammen. Og det vil hjælpe dig til ikke længere at forcere dine handlinger. Til ikke længere at stresse, til ikke længere at behøve at skynde dig i dit liv. Hvor du stedet for kan sidde tilbage og føle, at det er dig, der styrer dit liv. Det er dig, der styrer energien. Det er dig, der styrer din tid. For det er så vigtigt. Især når at vi mange af os har mistet rigtig mange i vores liv herinde for den sidste periode. Der er rigtig mange, der er gået over på den anden side. Og der bliver vi bare bekræftet i, hvor vigtigt det er at tage os af vores tid og prioritere, hvad det er, vi ligger af fokus i vores tid. Fordi på et eller andet tidspunkt, så vil vi føle lidt, at det er for sent at gøre det-agtigt. Så det, vi i stedet for skal gøre, det er at tage ejerskab over vores tid, så vi føler det her flow. Så vi kan bevæge os mere yndefuldt og måske endda også langsommere, mere tilstedeværende, mere dybere, mere fredfyldt, roligt igennem vores liv. Så vi ikke venter på, at det gode skal ske, men at vi allerede lever det gode liv nu og her. Det er det skifte. Det er den skifte i adfærd, i tanker, i vibration, i følelser, der skal ske via det her energiskifte. Så derfor vil jeg gerne have dig til at lave den her meditation, Long Ek Onkara, som jeg tidligere har lavet hvert år på den her tid. Og jeg laver det, hvis du starter den 13. maj, så har du netop de her 40 dage op til sommersolhverv. Det er derfor, jeg laver det der. Fordi energien fra deraf bygger sig naturligt op til årets vildeste, mest potente, mest brænd igennem energi, som sommersolet er. Hvor vi har den aller... Jeg får sådan et billede af flammer og bare... Der bare virkelig tænder os. Tænder vores energi, tænder hele vores potentiale. Så der vil energien arbejde med dig. Og det der er med det, det er, at jeg har selvfølgelig lavet et forløb, hvor du kan komme med mig på rejsen i det her energiskifte, hvis ikke du selv har mod på at lave den her meditation selv. Fordi det kræver, det er, at du laver den hver dag. Og det kræver, er, at du gør det tidligt om morgenen, så at det ligger der, hvor vi får allermest effekt. Fordi den her kriya er sat sammen på sådan en måde, at den lader vores solarcentre op, og den renser vores prana-kanaler, og de er allermest åbne og medgørlige og frigørende i den periode, som hedder Amrit Vela. Det er sådan sjælens nektar, vi kan tappe ind i nærmest. Det er her, hvor vi får 40 gange effekt i vores udrensningsproces af alt det gamle, vi gerne vil slippe fra vores underbevidsthed, som ikke længere skal være en del af vores nye energi. Og det Amrit Vela, det tidlige morgenstund, det hedder fra klokken 5. Så derfor så chanter vi det fra klokken 5 til klokken 7.30. Det er 2,5 time, vi chanter det. Og inden du lige hopper væk herfra og tænker, what the heck, hvad tænker hun på? Så vil jeg bare sige, at de her 2,5 time er jo noget, som du kun skal gøre inden for de her 40 dage. Inden for en
begrænset tidsperiode. Og jeg ved godt, at det er fuldstændig vanvittigt for nogen, og det forstår jeg også virkelig godt, og det har virkelig også været noget, som jeg selv har tænkt, det tror jeg lige, jeg venter lidt med, da jeg blev introduceret til det i Kundalini-universet. Men jeg ville bare have ønsket, at jeg havde hoppet ud i det noget før, og at jeg havde forstået vigtigheden af det noget før, fordi det er den vildeste sjælelige nektar, du kan give dig selv. Altså, det er den vildeste. Og det, der er med det, hvis du ikke har prøvet at prioritere 2,5 timer, mens solen står op og mediterer og tjente de her frekvenser, som nærmest tænder dig, det er, at du begynder jo at gøre noget, du aldrig nogensinde har gjort før. Igen, det her skifte kræver noget af dig. Det kræver, at du er villig til at gøre noget, som måske er fuldstændig sindssygt, og som du har mega meget modstand på, og som du ikke lige havde forestillet dig, at du nogensinde skulle gøre. Fordi det er også spørgsmålet at stille dig selv, hvem er du? Hvad vil du? Hvad drømmer du om? Og måske er det ikke noget, du nogensinde har tænkt over rent bevidst før. Og på den måde, hvis vi vil åbne op for noget mere, er vi nødt til at stille os selv de spørgsmål og gøre noget fuldstændig vanvittigt. Og for at få nogle fuldstændig vanvittige resultater af det. Så det her er bare en opfordring til at eksperimentere og se, hvad sådan en 2,5 times praksis om morgenen vil lukke op for dig. Og hvad der vil komme til at ske. Grunden til, at vi også praktiserer det her i 2,5 time, som er et lang tid, det er, at det ligger et bestemt pres på dig. Og det pres og den oplevelse vil være noget, som en lang meditation på den her måde vil lære dig noget om tid. Den vil simpelthen lære dig noget om, hvordan tid fungerer. Fordi tid er det, vi gør det til. Og vi kan opleve i løbet af den meditation, at det går sådan her, lige pludselig, eller det går sindssygt langsomt, og vi har uandet tid, og den der timer der, den bevæger sig bare slet ikke, og vi tænker, Og det er et forhold til tid, vi begynder at udforske, sådan så, at du kan tage poweren over din tid, og gøre, at du ikke lægger den uden for dig selv, hvor at den bestemmer, hvornår du kan gøre ting i dit liv, fordi den giver dig poweren tilbage igen. Så det her pres og det her lærdom af tid er noget, du ikke kan læse om i en bog. Det er noget, der skal opleves via for eksempel den her form for meditation. Og det pres, man skaber under 2,5 time på underbevidstheden, det er så vildt, hvad det kan gøre i forhold til, hvordan det forløser gamle tankeprogrammer i din underbevidsthed. Og det pres er det, der skaber diamant. Presset skaber diamanten. Den laver den her krystallisering af dig, og det er så smukt, og det er så vildt. Så det er bare en invitation til, at du fra den 13. til den 21. juni laver den meditation, som hedder Long Egonkara. Hvis du har let efter, hvad du skal lave, så er her svaret Long Egonkara. Og hvis du tænker, jeg kan umuligt nogensinde lave 2,5 times meditation om morgenen klokken 5 til klokken 7:30, det er bare slet ikke mig, så vil jeg sige, at du virkelig skal gøre det, men så vil jeg også komme med et lille fif, som er, at du også kan skalere den ned. Så det vil sige, hvis du aldrig nogensinde før har lavet den her meditation, så kan du også lave den i for eksempel 7 minutter, 11 minutter, 22 minutter, 31 minutter, 62 minutter. Vælg den tid, som du kan holde fast i 40 dage, og se, hvad det giver dig. Fordi hvis du har oplevet, for eksempel at Sat Kriya, som vi har praktiseret sammen her de sidste 7 dage, at det har gjort noget, så ved, at 7 minutter også virkelig kan gøre en forskel. Og det er den mini-dose, som Yogi Bhajan han anbefalede, efter han havde nærmest kun undervist i det her mantra, da han kom til Vesten i lang tid, der sagde han, at okay, nu kan vi gøre det 7 minutter og stadigvæk få den her effekt af det. Jeg vil sige,
at det her med 2,5 timer, det er virkelig noget, som er fuldstændig magisk. Og på det her forløb, jeg har lavet, som sagt, hvis du ikke har lyst til at lave det selv, hvis du har brug for hjælp, så står jeg op med dig hver morgen i de her 40 dage. Og nogle gange vil der være en tidligere studerende, der gør det, eller uddannet hos mig, eller min assistent, men i hvert fald vil der være en livestream hver morgen fra den 13. maj til den 21. juni. Fordi vi skal lave det her energiskifte sammen. Og i det forløb, jeg har sat op, jeg kan lige linke til det, så du kan læse lidt mere om det, så du kan finde ud af, om du har lyst til at komme med. Man kan sige, der er det jo sådan cirka 6 uger, eller 5 uger og 5 dage, vi har, ud over de her 40 dage. Og der vil jeg hver uge også komme med noget information, med noget dharma study, med noget videreudvikling og nogle adfærdsændringer, vi kan tage sammen for at træde ind i det her energiskifte. Så for eksempel vil uge 1 handle omkring det her med afvikling før udvikling. Altså den her absolute nulstilling, som yogierne kalder det. Sådan så, at vi derfra kan videreudvikle os. Og så vil anden uge være frekvensen af din pinealkirtel, altså hvad det vil betyde, når din pinealkirtel begynder at sende ud fra en anden frekvens, og hvad det betyder for din bevidsthed. Transcendere din bevidsthed, og der vil selvfølgelig være et kort yogasæt til alle de her uger her med de forskellige temaer. Uge 3 er den her parasympatiske superpower, som jeg mener, at den nye energiskifte skal kunne rumme. Altså det her med netop at kunne bevæge sig igennem livet på denne her nydelsesfulde, langsomlige, dybe, fuldstændig i fred energi. Det er det tredje uge handler om. Og fjerde uge, der handler det om magien i din modstand. Fordi jeg ved af erfaring, at når vi kommer sådan lidt efter midten af forløbet på de her 40 dage, så kommer der denne her helt naturlige modstand på det, fordi her er vi inde simpelthen rører ved nogle vaner, nogle mønstre, som har lagt i dig i lang tid, som nu er ved at begynde at blive afviklet. Og det er her, vi bliver testet på, hvordan vi formår at omfavne den her modstand, om vi kan se magien i det, eller om vi fuldstændig kaster det hele på gulvet og lader vores vaner, vores gamle jeg, tage over igen. Så derfor så er der også, vil der også være et element af det her med magien i modstanden, som jeg er virkelig fascineret af. Og i uge 5, der handler det om dharma. Der handler det om udlevelsen af denne her version af dig. Altså det her med din destiny og din mestring af det. Sådan så, at det er noget, som bare er en del af dig, som du helt naturligt, en måde, du helt naturligt handler på. Og de sidste 5 dage op mod sommersolværet, der vil vi lave noget, som man kalder rebirthing, genfødsel. Så det vil sige, det vil være et form for ritual, der skal kunne ligesom virkelig lade dig steppe ind i det her nye, du har skabt for dig selv. Og som vil føles som, at når du så står på denne her sommersolværvsdag, at du tager alt imod alle de effekter, du har lavet, og virkelig mærker den her opgradering af dig selv. Så det glæder mig enormt meget til, uanset om du laver det på egen hånd, eller kommer med her på energiskiftet, så vil jeg selvfølgelig gerne tune ind i energien sammen med dig. Så bare forestil dig, at du faktisk laver det her sammen med rigtig mange andre, og at du ikke er alene på den her meget, meget vilde rejse. Esther, du skriver, jeg er med. Fantastisk. Charlotte, du skriver, jeg tog de 40 dage sidste år. Det var fedt, men savnede alle de lyse aftener, som jeg gik glip af, for at stå op cirka en halv time før. Ja, okay. Det vil altid kræve en offring af noget, når at vi gerne vil gå ind i noget nyt. Jeg har gjort det, bliver min sæson
5 af det her, og jeg elsker det hver gang, selvom at der er nogle ting, jeg så ikke må prioritere. For eksempel skal jeg til Mallorca i den periode, og jeg er spændt på, hvordan det er, fordi der er man i en helt anden et døgnrytme. Så jeg er spændt på, hvordan det hele kommer til at falde sammen i forhold til det her med at stå tidligt op. Jeg er nysgerrig på det, og jeg glæder mig lidt til at se, hvad der kommer til at ske. Okay. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til det her long ikonkar? Jeg skal nok skrive lidt mere om det, når vi nærmer os den her dag her. Fordi, og det står i øvrigt også i den, det link, jeg linker til lige om lidt, energiskiftet. Der kan du også læse lidt om, hvad det er, den her meditation den gør, og det her mantra gør, og den her praksis, og det her hele det her formål med den her meditation. Jeg poster det lige nu her. Okay. Ah, Charlotte, du skriver, jeg tager nok 31 minutter. Ja, det er også en god, god basis tid til det. Jeg har lige postet linket, så kan I kigge lidt nærmere på det og se, om I vil med på den her rejse her. Det bliver så spændende. Og i hvert fald så ønsker jeg den bedste tid her op imod sommersolhverv, som allerede er lidt crazy, synes jeg. Den her tid. Jeg er sådan helt elektrisk i energi, og jeg tror virkelig, det er det her med, at den her, det her energiskifte er også ved at ske allerede. Therese skriver, kan man stå tidligere op? Kan man stå tidligere op for at lave det? Ja, altså tidligere end kl. 5, eller hvad mener du, Therese? Fordi det kan man sagtens. Det kan man sagtens gøre. Altså, man kan lave det så tidligt, som man har overskud til. Men det seneste tidspunkt at lave det fra, det er fra kl. 5 til kl. 7.30. Så det kan du sagtens, Therese. Det vil kun gøre det ja, lige så effektivt, hvis ikke mere effektivt. Fordi du så får... Altså, heroppe i Danmark er det jo tidligere solopgang, end det var i Indien. Så man... For det er lidt svært at koordinere det med det her nordiske, på den her nordiske del af planeten i forhold til at kunne gøre det, inden solen står op, når det er ved at være sommer. Så det kan du sagtens, Therese. Gør endelig det. Og Esther skriver så meget i lige måde. Tusind tak, skønne. Okay. Så vil jeg ønske jer en dejlig aften. Og så glæder jeg mig til, at vi mødes, hvad end det er i energi, eller hvordan og hvorledes næste gang. Okay, Satnam. Hej hej.